Hej YouTube, i dag der skal vi spille Roblox. Ja. Det er første gang jeg laver YouTube-video, så sådan er det. Ja. Ui. Lad os se. Lad os se. Ah! Hvorfor gør jeg nu det her? Jeg har aldrig prøvet at spille banen før, men... Ah, der er en skyder! Ah! Au! Please, ikke dræb mig. Please! Nej! Nej! Breakdancer! Yeah! Wow! Oh, miss me, bitch! Åh, for jeg har en øks. Yeah. Okay. Jeg har spillet Roblox, så det er bare lang tid siden. Det er bare en ny... den siger det er en ny bane, men jeg har aldrig prøvet den. Pis. Fedt, jeg ender min base. Dø. Yeah. Don't hurt me, don't hurt me. Hvorfor slår du mig med en øks? Det er ikke pænt. Fucking lort. Lad os se. Fedt, jeg kan gå på den. Lonely bitch. Okay. Har jeg råd? Hvad fuck bruger man det her lort til? Så kan fucking ned om banen. Skal der så med økse for tjene penge? Fedt, jeg tjener penge på det. Wow, den er stor. Fight. Du dræbte mig. Det var ikke sjovt. Har du selv take den? Hvad er det her? Fedt. Jeg tager bare orange. Min ven der var orange. Han slår mig ihjel hele tiden. Så vi prøver det igen. Nu virker det. Men det er lidt. Hvis der bare stikker en øks i den, så går jeg videre med arbejdet. Det tager nok lidt et stykke tid. Hvad? Helt ærligt, jeg kan ikke se. Det er næsten ligesom Left 4 Dead. Og det er en puma jeg slog der. Jeg kan fandme ikke se noget. Jeg fik dig. Hvad fanden var det? Nå, så det er Left 4 Dead, så det må være smukkere. Den ser meget anderledes ud nu. Dø. Tilbage til basen. De våben, jeg var også våben. Ej, hvor snyd. Okay.
Okay, jeg tror jeg keder mig i den her bane. Men tak for at I gad at se den her video. I er velkommen til at svare den her video, så vi ses.